Den danske ordbog siger, at et kartotek er en samling af kort, som indeholder ensartede oplysninger om personer, genstande eller sager, og som er ordnet i alfabetisk eller systematisk rækkefølge, så man hurtigt kan finde en oplysning. Ja, det sker så ikke. Velkommen til Kaoskartoteket, podcasten, hvor vi ikke giver dig overblikket, taler i munden på hinanden, og vi prikker til den viden, du ikke vidste, du havde brug for. Mit navn er Marius. Jeg hedder Mads. Og Hej, Mads. Vi har ikke nogen Kasper med i dag. Nej, desværre måtte Kasper udblive, men sådan er det jo nogle gange. Nå, inden vi begynder, vil vi huske på, at alt vi siger i podcasten er sandt, men vi har samme kildekritik som din fulde onkel. Værsgo, Mads. Take it away. Jamen, skal du ikke give os et emne? For fitter, det er rigtigt. Vil I høre, hvad vi har snakket om? Hvad skal vi snakke om? Ja, vi snakkede jo ikke om det sidste gang, nej. Men vi er blevet enige om, at vi skal snakke om Rom i dag. Og Mads, du vil snakke lidt om Roms tilblivelse. Roms tilblivelse. Jeg har taget noget med om Plantation Rom og Captain Morgan. Nej. Nej. Yes, jeg har taget noget med om, hvordan ligesom Rom, den blev til, og det er egentlig lidt et, hvad kan man sige, hvor sand historien den er, eller bare mere, hvor legendarisk og mytisk. Det må du sådan selv lige komme med, fordi det virker mere som en bibelhistorie, end noget andet nærmest, ikke? Men vi skal starte omkring året 1200 før Kristi, fødsel, da den legendariske, og om ikke andet, som sagt, mytiske krig mellem det mykenske Grækenland og Troja, og det så i nutidens Tyrkiet. Og Homers Iliaden, den beskriver mest af alt de sidste uger af den her 10 år lange belejring af Troja, der så mange har hørt om, slutter med, at grækerne, de lige gav en fin gave i form af en træhest, der så ikke viste sig at være en særlig god idé, bare at tage den for gode varer og fejre sejren over. Nej, de skulle have brændt den. Ja, det blev vist givet til en eller anden gudinde i stedet for, jeg kan ikke lige huske, hvordan den var, men vi ved, hvordan det går. Grækerne, de fiser ud af en hest, stik, i det trøje og alt det der. Der er nogen, der har læst tegnene lidt bedre end andre trojanere, og de sætter altså kursen mod Italien inden Troja, det ender med kun at blive et ord. IKEA kunne bruge, hvis de havde sat i gang i en sweater-kollektion. Troja. Det var dårligt, det ved du godt. En af disse trojanere, der læste rummet ret godt, det var Aeneas, og han er så en søn af Afrodite, og allerede her, der kan man høre, at det er nok mere mytisk end alt andet. Han ender som sagt med at føre sin følgesvend til floden, som vi kender som Tiberen, i det centrale Italien. Her får han sig en kone, der hedder Lavinia, og som også er datteren til en konge af en italiensk region ved navn Latium. Aeneas begynder så at opbygge sin egen by i denne region, hvor han ligesom kan huse de her eksil-trojanere. Denne by, og så, det er jo så en rimelig fed gave, kan man sige, men han opkalder den simpelthen efter hans kone, derved Lavinia. Ja. Okay. Og var det ikke Rom, den hed? We will get there. Jeg har misforstået opgaven. Ja, okay. Aeneas og Lavinia, de får herefter en søn, de kalder for Ascanius, og Ascanius, han vokser op og synes det egentlig er ret fedt med bare at kunne starte sin egen by, altså ligesom far bare gør. Ascanius, han rejser derfor lidt sydpå og grundlægger byen Alba Longa, som, det kan man sige, det er her vores historie rigtig starter. Her går der et par generationer, hvor lederne af Alba Longa er efterkommere af Ascanius, som alle bærer navnet Silvius, eller efternavnet Silvius.
Vi kommer så til... Har alle det efternavn? Lederne. Okay. Ikke bare, de hedder alle sammen Silvius. Og så er der også noget incest der i hvert fald. Nej, jeg kan ikke lige finde på en Sønderjylland joke. Den må Den må vi afvente. Ja. Vi ender så ved en, der hedder Kong Proka. Han får sig 2 sønner. Numitor og Amulius. Numitor var den ældste, og derved skulle han retmæssigt være den næste frontfigur for Alba Longa. Men man kan sige, som navnet måske lægger op til, så kunne Amulius godt være lidt Umulius. Gud, jeg er dårlig. Umulius, det bliver kaldt som noget lille. Han synes nemlig ikke, at det var en super god idé med bare at lade tronen gå til sine ældre brødre. Så da Numitor var blevet konge, valgte han egentlig at lede et kup, tog tronen fra broderen og dræbte alle hans sønner. Super fedt, altså ikke? brorens sønner? Ja, altså Numitors sønner. Så ham der ligesom blev konge. Den ældste af brødrene, ikke også? Den ældste bror. Så lillebror, som vi så kalder Umulius, han nakker alle. Han nakker alle sønnerne. Men dog, Numitor blev bare sendt, kan man sige, lidt i eksil, men det hører vi lidt om senere. Han kunne dog ikke rigtig få sig selv til at dræbe Numitors datter, Rea Silvia. Igen noget med Silvia og Silvius. Men jeg ved ikke rigtig, om hendes skæbne var så meget federe, da hun blev tvunget ud sådan, til at blive en form for jomfru nonne i et tempel. Så hun kunne altså ikke rigtig, så hun kunne ikke ligesom bære nogen sønner, der kunne gøre retmæssigt krav på tronen. Men i det mindste var hun i live. True. Og altså igen, det er federe end at få, altså ja, jeg ved ikke, hvor fedt det har været i kloster. Og nu kommer vi så til den gode gamle tradition inden for alle gamle skrifter, hvor vi lige skal finde på en måde at gøre, eller give en jomfru et varmt brød i ovnen. For om det var, at historikerne ligesom skulle gøre det lidt mere episk, eller om vores kære Rea ikke lige fik holdt den der jomfru-status så godt, da der kom en sød fyr forbi templet. Det ved jeg ikke helt, men det endte i hvert fald med, at det var den romerske gud, Mars, der lige anlagde et visit. Og, der lige hyggede sig lidt. Ja, men er det? Fordi ligesom med Jomfru Maria, så kan de der guder jo bare et eller andet med lige at poppe et foster ind i en livmoder, uden at ligesom skamfere noget som helst. Og det er jo lidt af et skill, ikke? Så jeg ved ikke lige, hvilken form for visit det var. Dog er det lidt svært at gemme sådan en bule på maven i sådan en kloster der, og til sidst blev det også meget klart for kong Amulius, Umulius, whatever, at hun havde født 2 drengebørn. Det blev igen han rimelig Umulius over, og fik hende sendt i fængsel, og for så det efterfølgende at sende de her 2 drengebørn ned af floden Tiberen i en kurv. Rimelig Moses-style. Og igen, top tip, hvis du gerne vil skille dig af med sådan nogle børn for Gud, så var kurven måske en dårlig idé. Men det ser ud til, at Amulius bare ikke lige var til det der med at dræbe kvinder og børn. Det var kun ligesom mænd, der blev til schweizeroste. Til schweizeroste. Jamen, jeg havde ikke rigtig en italiensk pandang, så det blev schweizerost. Den her kurv, den driver så bare lige så fint ned ad floden, og den går til sidst i stå sådan ved en eller anden form for en kant, og der står en hundulv, der af en eller anden grund ikke rigtig lige vælger at stille sulten på børnene, ved at spise børnene, men omvendt vælger at stille babyernes sult ved at lade den sutte på hendes brystvorter. Lidt random. Det tror jeg faktisk, det er sket før i virkeligheden. Er det det? Ja, at børn er blevet opdraget af ulve. Nå, okay. Den her måske. Nå, fordi jeg spørger jo bare, altså vi har komælk, vi har gedemælk, vi har kamelmælk, sågar mandelmælk. Hvor er ulvemælken lige? Jeg tror, den er svær at opdrætte. Eller også kan de bare ikke give så meget. Det kan også godt være det. Det kan være, at vi begynder at se det i Danmark nu, at vi har jo noget med 20-30 stykker eller noget, ikke? Ja. Men vi har bare ikke så mange store floder, vi lige kan. Nej, det er det. Nå, men
Der er altså en forhyrte her, der ved navn Faustulus. Han finder de her drenge ved ulven, og hvordan han så lige får dem væk fra ulven, det melder historien ikke rigtig lige noget om, tror jeg. Ellers meget, meget fedt, bare lige sådan, det skal de tage. Men han tager dem simpelthen som hans 2 adoptivbørn, eller det skal siges, han gav dem selvfølgelig til hans kone Larentia, fordi hvad ved han om den slags, ikke? Altså jeg tror ikke mænd er super meget. Ja, jeg tror bare, at det går til konen, ikke? Rigtig old school style. Og så har vi hovedpersonerne i historien, for disse 2 drengebørn får navnene Romulus og Remus. Okay, det er først nu, vi begynder at snakke om Rom. Okay, det er godt at vide. Hey, backstory, you know. Disse 2, de her 2 fyre her, de går så rimelig høje og stærke, og hvad kan man sige, bliver jæger og trænet ofte med bue og spyd. De var meget retskaffende og blev meget respekteret i deres lokalområde for deres styrke og hvordan de på Robin Hood manér hjalp de svageste i samfundet. Dog var deres mål ikke rigtig rige adler, men derimod røvere, for de endte ofte med at ligge på lur for at røve dem, der røver for andre, og så derefter dele ud af godterne til de andre lokale hyrder. Så er du ligesom Robin Hood, jo. Ja, fordi jo, kan man jo sige, men det var noget med sådan høje skatter, og det kan man også godt kalde for røveri, ikke også på en måde, men ja, en form for en Robin Hood. Det fik de så skaleret op, og til at de havde en lille hær af andre unge mænd, som følger, der kunne hjælpe dem i deres krig mod de lovløse. Det skulle dog få en ende, da disse unge mænd under en fejring løb og dansede nøgne rundt. Og her ved jeg ikke rigtigt, om der er tale om symposion-agtige sammenkomster af mænd, eller hvad det egentlig var, men nøgne var de i hvert fald. Jeg ved ikke, om du kender symposion, men det er noget, man læser i gymnasiet. Og vores, hvad kan man sige, fødselsdagssuit, er det ikke det, man kalder det? Birthday suit. Det er ikke rigtig det bedste, når der er fjender på lur. For nogle af de her røvere, de havde røvet fra, de var gået sammen, og ja, hvad kan man sige, de overfaldt pølsefesten som en hævn. Romulus, han fik kæmpet sig fri og flygtede, men Remus, han blev til gengæld fanget af røverne, og blev ført foran gode gamle kong Amulius, men med anklagen om, at han havde anført en gruppe af røvere, der havde røvet gentagne gange i et område nær Alba Longa, og nu kommer vi tilbage til den anden bror der, hvor Amulius, han havde sendt broderen hen for ligesom at lede et lidt mindre område. Egentlig lidt mærkeligt, at han egentlig ikke bare slog broderen ihjel, men han bare dræbte hans børn, og så må du bare lede sådan et område herover. Det er sådan strange. Så Remus blev altså sendt hen til faktisk sin bedstefar over til Numitor for at få sin straf, uden at der selvfølgelig var nogen, der lige vidste noget om den relation. Adoptivvagnen Faustus havde dog længe haft nogle anelser omkring drengenes ophav, og fortalte det hele til Romulus, nu hvor Remus var blevet taget til fange. Romulus fik herefter bange anelser for, hvad der egentlig ville ske med Remus, nu hvor at han vidste, at deres baggrund kunne få dem i fedtefadet. Han tog derfor en gruppe af hans gode kompaner, hans mates, og det kan måske godt være nogen for før omtalte pølsefest, og drog mod Alba Longa og Amulius' palads. Lidt akavet var det dog, da Remus lige pludselig tilsluttede sig dem, da de ankom til Alba Longa, fordi Numitor også havde haft anelser om, at drengen faktisk var, hans grandchild. Så. Barnebarn. Ja, tak. Så han satte ham bare fri. Det skulle dog ikke rigtig lige stoppe Romulus for lige at gå på rage, i rage mode, og igen stikke lidt i Amulius og dræbe ham. Og herefter så fik de så sat deres bedstefar, eller genindsat deres bedstefar, som den retmæssige konge af Alba Longa. Men Alba Longa, det er altså et voldsomt ord, Alba Longa.
Alba Longa. Det kan noget. Jeg synes, det ligger godt i munden. Men hvornår kommer Rom ind? Kom nu. Jamen, jeg arbejder på det. Det er jo tilblivelsen, ikke også? Vi ender jo i Rom. Og sådan blev Rom lavet. Okay. Ja. Ligesom, det her det er ligesom How I Met Your Mother, ikke? Altså, ja. Det er det. Flere afsnit med ingenting. Ingenting, og så sidste afsnit. Så en skuffende afslutning. Ja, okay. Nå, lad mig ikke starte der. Puha. Nej. Men, som det ligger til den her familie, Silvius-klanen kan vi godt kalde den, så er det altså ikke særlig fedt at vente på at arve sådan en by for sin bedstefar. Selvom man egentlig skulle tro, de der gamle dudes, de ikke ville leve så længe den her gang. Men det gad de ikke. Så de fik nok af Alba Longa og drog ud for at finde nye græsmarker. Eller det blev så nærmere bakker. Fordi stedet, Marius, nu er vi ved at være der. For stedet, de endte op ved, var et område længere ned af Tiberen, der bestod af 7 bakker. De 2 brødre blev dog hurtigt uenige om, hvor deres nye by den skulle grundlægges. Romulus, han havde anset sig Palatinebakken, da den var tæt på, hvor de blev fundet som børn. Remus så dog den mindre stejle Aventinebakke som et nemmere at bygge på, og dermed et bedre valg. Og selvfølgelig vidste de heller ikke rigtig, hvem der skulle lede byen, når de engang fik bygget den, da de var tvillinger, og der ikke rigtig var nogen af dem, der ligesom havde den aldersmæssige fordel. De spurgte deres... Aldersmæssige fordel, altså til at sige de ældste, eller hvad? Ja, altså for eksempel, hvis der er en bror, der er ældst, så bliver jeg konge, fordi at... Ja, nå, det var bare den første af tvillingerne, vel? Jamen, det vidste de jo ikke rigtigt, hvem det var på grund af, kurven og bla bla. Ja, okay, selvfølgelig. De har først fået navnene Romulus og Remus af deres... Ja, okay, fair nok. Så ja, de anede det jo ikke. Men de spurgte deres bedstefar til råds, og han mente, at kun et tegn fra guderne ville være en ordentlig måde at bestemme så vigtig en beslutning på. Det gjorde de så, men Marius, hvad er så lige et tegn fra guderne? Det er, at den ene bror dør. Ja, det er en brændende busk eller okay. Nej, vi prøver bare at sige, det kan jo være alt, ikke? Jo. Så de begynder at scoute for de her tegn her. Og Remus, han så 6 gribe cirkle over hans bakke. Og den der Aventinebakken, og det tog han bare som et mega fedt tegn. Men Romulus, han skulle så lige op om lidt, og så efterfølgende så han 12 gribe cirkle om hans bakke. Selvfølgelig. Og sådan, ja. Og så gik diskussionen ellers på, hvad var fedest? Var det, at fuglene havde været der først ved det ene sted, eller der havde været flest ved et andet sted? Og det er jo åbenbart et vigtigt nok tegn, selvom jeg ikke synes bare, det virker rimelig normalt tirsdag. Men igen, tilsyneladende et stort nok emne, til man kan slå ihjel over det. Fordi de endte med at trække sværd, og Romulus fik dræbt hans broder Remus. Derfor var det altså Romulus, der blev den ligesom enehersker og grundlægger af, hvad der skulle blive Rom. Og der er nogle digter og rygter, der ligesom siger, at hvis det var Remus, der havde fået sin vilje, så var det, så havde byen kommet til at hedde Remora. Remora? Men også bare lige for, det var ligesom... Dr. Drake Remora. Nu er Rom der, men lige bare en lille sidehistorie her til sidst. Fordi nu fik de jo med Romulus så sat... ligesom bygget murene, og de fik sat et ledelsessystem op, bestående af en regering med nogle 12 ligesom lærte mænd, der refererede direkte til Romulus, og 100 senatorer, der ligesom skulle lave alt det kedelige lovarbejde. Ikke? Dog havde de et problem. Der var ikke særlig mange børn og kvinder i Rom. Det var bare, igen, pølsevest. Så man sendte folk ud for ligesom at prøve at tale kvinder til at tilslutte sig Rom, hvis de ville blive behandlet. Altså, det er sådan lidt en kult, ikke? Jo. De fyre, der så blev sendt ud, og der kan man sige måske er sådan nogle kultfyre, der ikke er så meget charme, fordi der var ikke rigtig nogen kvinder eller familier, der gad at sige ja tak. Så jamen, hvad gør man så, Marius? Jamen, man må fange nogen. I bedste Red Wedding style, ikke? Så sætter man da et stort festivitas op til at fejre en gud i flere dage, og så inviterer man alle de nærliggende byer og alle ligesom deres mænd og kvinder, ikke?
Men lige ved den her fest, der var der bare lige det catch, at på Romulus' tegn, så skulle soldaterne lige bortføre alle kvinderne til festen og komme til Roma. Wow. Og ja, herefter kom der så en del krige og sådan noget, som romerne så til slut vandt. Og så var Rom så blevet til Rom med kvinder. Sådan. Og det var det var min tilblivelseshistorie. Om det var mere mytisk, eller om det var sandt, det må I jo derude finde ud af. Men det var i hvert fald, hvad jeg havde. Okay, den har jeg ikke hørt før. Det var da interessant. Også det er sjovt det der med, at den kunne have heddet Remora i stedet for Rom. Ja. Jo, men det er jo lige, hvad er fedest? 12 gribe eller 6 ørne? Nej, det var alt sammen gribe. Var det som gribe? Nå, ja, det var bare, om det var 6 eller 12, om det var dem, der havde været første, eller om det var de fleste af dem. Og det var, okay. Ja, der er så det der flest, der har været fedest, ikke? Jeg var sådan, kan man ikke have fundet et eller andet federe? Altså lyn, eller... Nå, hvor det er. Nå, jamen okay, interessant. Altså, må jeg se, om jeg kan toppe den jo. Fordi jeg er sådan lidt, ikke så meget, mytisk, men måske lidt mere, jeg har jo omkring vand og Roms, vandforsyning, sådan rent generelt. Så du går måske sådan lidt mere i forhold til sidste uge, sådan mere ingeniørkundskaber, går du måske lidt mere ja, måske kan man vel godt sige, ikke? Det, ja. Fordi når man tænker Rom, så det ved jeg i hvert fald, det gør jeg generelt, når man tænker Rom og grækere og alle de typer dernede. Så har jeg bare sat over i en kamp nu. Fedt. Jamen, ancient, hvad ancient societies. Gamle steder. Ja, gamle steder. Så tænker man jo på deres ingeniørkunst og hvordan der ved det hele fungerer. Og så tænker jeg sådan gerne sådan deres akvædukter. Altså hvis man for eksempel har været i Rom eller i Frankrig eller dernede omkring, hvor det skal sige, jeg har ikke været der. Nej, jeg har været i Rom en gang, tror jeg sgu. Okay. Der så jeg ikke nogen akvædukter, vil jeg sige. Men jeg har været i Frankrig. Og de har altså, jeg har været mange andre steder, bare lige Rom, den har jeg misset af en eller anden grund, og det er meget mærkeligt. Men, nej, jeg var der i gymnasiet på et tidspunkt. Det var interessant. Men vi så ikke ligefrem akvædukter. Men Romeriget rent sådan generelt, det er jo også mere end bare Rom. Det er jo også Pompeji og Pompeji. Ja, men ingeniørkunst og diverse ting, så tænker jeg akvædukter. Hvordan kan man så få en by til at fungere? De skal jo... Må jeg bare lige komme en indskydelse om, jeg synes det er fedt, at du lige bare tager Rom og Pompeji, når man tænker på, at det gik hele vejen til Østoverske rige. Ja. Byzantinske rige og Konstantinopel og alt det der. Og det gik hele vejen op til England. Og så, ja, det gik så lige til Pompeji, det var... Pompeji var også en del af Romeriget. Ja. Altså. Pointen er bare, jeg tænker, at deres akvædukter og deres vandforsyning kunne være interessant at vide noget om. Så det har jeg undersøgt. Ja. Og så, jeg har altid troet, at akvædukter, det var ligesom den eneste måde Rom fik vand på. Men faktisk så har de faktisk også fået brugt brønde, og det har de faktisk brugt længe før, at de brugte akvædukter. Det var faktisk først en del senere, jeg har ikke lige oversat på det, men en del senere år efter, at Rom faktisk er tilblevet, at man begyndte at bruge akvædukter. Og det er så ikke, og romerne var ikke de første, der opfandt akvædukterne. Det var grækerne, hvor det registrerede, at man første gang begyndte at bruge dem. Det er jo også nogle kloge mennesker, så det er jo... Men jeg tænker heller ikke, at det er det første, man kom men størstedelen... Jeg kan ikke høre, hvad du siger, Mads. Nå, og jeg tænker heller ikke, det er ikke lige det første, man lige kommer til. Man kommer til? Ja, altså, når man laver en by, bare sådan, lad os bygge de her gigantiske nej, ja, det er selvfølgelig ikke. Det er jo, altså, vi skal have noget hurtigt vand, fint nok, lad os grave noget til grundvandet. Det er jo sned, og det er smart, og det er nemt. Mm-hmm. Men på et tidspunkt, så kommer Rom så ind i det problem, at de bliver for mange mennesker, og de brønde, de har, de kan ikke
holde til det mere. Så derfor må man finde en anden mulighed, og så begynder man at lave de her akvædukter. Og før man begyndte at og ja, som sagt, man havde brønde, men man havde så også cisterner. Men så begynder man at integrere de her akvædukter, og til at starte med, så blev det egentlig sådan adelen og de høje mennesker, de vigtige mennesker, der var det dem, der fik akvædukter. Så det var ikke bare sådan allemands benyttelse. Det var et luksusprodukt, og det blev ikke kun brugt til drikkevand. Faktisk i starten var det egentlig meget sjældent, det blev brugt til drikkevand. Der blev det brugt til at vande adelens husplanter og drive møller og deres bade og diverse ting og sager. Ja. Faktisk var det sådan, at når adelen de kunne godt få deres egen, de kunne godt få sådan en tilkobling på en akvædukt og få vandet ind. Det var netop også det, jeg skulle til at spørge, sådan en tilkobling der, fordi at, hvordan fungerer det? Fordi at, jeg tænker bare, at de der akvædukter, det er nogle gigantiske byggerier. Ja. Ja, jamen, ja, det er nogle gigantiske byggerier, og jeg kommer nærmere ind på det, men altså den deler sig jo ud, når akvædukten kommer, eller vandtilførselen kommer ind i byen, så deler den sig ud i sådan nogle mindre beholdere, og så mindre og mindre, og så deler den så vandet derud fra, ikke? Men som adel, der har du mulighed for ligesom at sige til kejseren, at hey, jeg vil gerne lige have en tilkobling på den her akvædukt ind til mit hus. Og så fik du egentlig sådan en privat tilkobling til dit hus, hvis du var vigtig nok, og hvis kejseren ligesom sagde, ja, det kan vi godt gå med til. Men før man kunne få de her akvædukter, så skulle man jo finde ud af, okay, hvor fanden kan vi få vand fra? Ja. Og hvordan får man så vand fra en akvædukt? Jo, man skal finde et eller andet. Man kan sådan sige, nå, vi finder der bare en sø, eller vi finder en flod, eller en å, eller noget af den dur. Men det blev kun meget sjældent brugt. Faktisk blev vandet i søer næsten aldrig brugt, fordi at man så det som farligt og sådan et helbredsproblem, fordi at vandet i søer jo ligger stille. Og floder, de var meget sådan sæson betinget. Det var meget forårsagtigt, eller hvad? Ja, altså så er der perioder, hvor der ikke var særlig meget vand i floden, så var der perioder, hvor der var meget vand, og så fremdeles. Så det var svært ligesom at få et konstant vandflow igennem sin akvædukt. Mm-hmm. Så man gjorde faktisk det, at man fandt kilder. Det gav faktisk det bedste resultat. Hvis man fandt en kilde i en bjergside, så gravede man kilderne lidt større, så der kom mere vand ud, og så murede man op omkring kilden, og så lavede man en kunstig flod, så at sige, altså et lige stykke, der havde en bestemt hældning, og så lavede man den her kunstige flod, som var bygget op med sten og så med cement, og det var så, altså den her kunstige flod, den var jo høj nok til, at en voksen mand kunne gå derinde, fordi der skulle laves reparationer derinde og whatnot. Igen, nu har jeg jo ikke lige været i Rom, så jeg vil jo bare gerne, nu ved jeg jo, at de snakker om 7 bakker, men jeg tænker ikke, at de 7 bakker, der Rom ligger på, er nogle af de steder store nok til, at det ligesom var bjerge, hvor der var hvor der var kilder, så der må ligge noget bjerg tæt på med en kilde. Men hvor langt sådan skulle det trækkes? Og altså, jamen, altså de skulle altså trække det ualmægtigt langt. Jeg har faktisk skrevet, hvor langt den længste var, tror jeg. Det har jeg ikke noteret mig det kan jeg ikke engang huske, men nu kigger vi lige. Nej, det tror jeg ikke, jeg har taget. Nej, det var fordi, jeg tænkte faktisk, at det kunne være med i vores quiz, men det skal vi nok ikke have i dag, så den har jeg ikke med. Men jeg tror, der var nogen omkring de 15 kilometer, var de længste. Ja. Og det er jo ikke akvædukten i sig, men det er jo hele fra udspringet til byen, ikke?
Jo, men derfor har der jo stadig været rimelig fint stenarbejde med noget anlægs... Der har været meget, fordi du har jo, hvis man ser hele forløbet, så har du kilden, som du lige gør bredere, så har du måske et forholdsvis lige stykke, hvor du bare kan føle terrænet. Du følger ikke terrænet, men du skal ikke lave de store ændringer. Så har du måske en bark, der kommer i vejen, og så graver du, eller et bjergside eller andet, så graver du igennem bjerget. Og så har du måske en kæmpe stor dal, du skal over, så laver du en akvædukt. Og så har du et lige stykke igen, hvor du bare har sådan en jævn hældning på. Mm-hmm. Okay. Og alt det her, det er jo bygget op med, til at starte med, så blev det bygget op med mursten, eller ikke med mursten, men med sten. Senere hen, der har man så gjort det billigere og nemmere, og hvor man egentlig bare har lavet det hele støbt. Men til at starte med, så i de første mange tusind år, da man lavede de her akvædukter og værker generelt, så var det tungt arbejde, hvor man slæbte sten hen og byggede op, og så man beklædte det så med cement. Og så når den her når akvædukten så endelig når frem til sin endestation, altså ind til byen, så skulle det være spektakulært. For eksempel et af de steder, man kan se i Rom, som stadig fungerer, er et springvand. The Trevi Fountain. Det er et springvand, der bliver drevet af en akvædukt. Altså stadig til den dag i dag, ja. Der er stadig akvædukter i Rom, der stadig fungerer. Ja. Men så når den her brønd, eller den her akvædukt kommer ind i byen, så skulle man ligesom hylde det, og det gjorde man noget spektakulært, og ofte i form af springvand eller noget i den dur. Men det var selvfølgelig kun en lille del, der blev brugt til det. Størstedelen af vandet blev så ledt ind i sådan nogle store beholdere, som romerne kaldte kastellaer, som er sådan nogle slags fordelingstanke. Og så havde de sådan nogle store fordelingstanke, og så havde de en masse rør, og ud i mindre fordelingstanke. Og Rom i sin storhedstid, da de havde allerflest, der havde de 247. Ser man så på Pompeji, som også var en stor by og en by i udvikling, så havde Pompeji 12. Okay. Ja, så der er lidt en forskel, men selvfølgelig Pompeji døde, det gjorde Rom ikke. Der var lidt en lille... okay. Men for at være helt ærlig, så tror jeg ikke, at flere ved vandsystem. Okay, så skulle der være meget vand, der skulle have reddet dem fra lavaen, men altså, og støvskyen. Ja, jo, bevares. Og så når efter de her kastellaer, de her fordelingstanke, så skulle vandet jo så ligesom ud i ikke i springvand, men ud til adlen, eller ud i badene, eller ud som drikkevand i de forskellige springs, de har, hister her. Og hvordan gjorde de så? De brugte rør, som blev lavet af terracotta, altså sådan noget, det er jo ler, opvarmet ler, altså krukker, det du sammen laver gamle krukker af, ikke? Jo, og der er også noget med, de brugte bly. Tak. Jeg har skrevet let i mine noter. Hvad er den danske oversættelse? Hvad er det nu lige? Hvad er det nu, det hedder? Og jeg prøvede på Google Translate, bare fordi jeg var sådan desperat. LED. Ja, led. Nej. Fuck. Bly. Tak. Bly. Måske bare den, som husk for fremover, det er den latinske plumbum. Det er jo nok det, de har kaldt den. Plumbum. Plum. Ja. Plumbum. Fuck it. Men ja, de brugte bly. Og så er man sådan lidt, bly, men det er jo fucking farligt at indtage. Og ja, det er det. Det vidste romerne også godt. Det vil onde tunger sige. Men romerne vidste godt, at det var farligt.
Hvorfor brugte de det så? Jo, det var nemt. Det var billigt at arbejde med, og det var nemt at arbejde med. Det er jo freaking blødt, og det kan holde en form, altså uden at... hvorfor dør hele Roms befolkning så ikke, når det er, de bliver ved med at drikke af akvædukterne? Jo, det er så fordi, der hvor de får vandet fra, det er meget, calciumrigt. Det er calcium fra calciumrige depoter, og det her calcium, det lægger aflejringer langs med de her blyrør, altså det coater simpelthen blyrørene og alt det andet, det rør ved indvendigt. Det vil sige, at vandet kun meget sjældent kommer i kontakt med bly. Cool. Og så også, altså, man har jo designet de her akvædukter til at have en konstant hældning, eller nærmest en konstant hældning. Altså der skulle være en minimumhældning og en maksimumhældning. En minimumhældning for at sikre sig, at vandet konstant bevæger sig igennem systemet, for man vidste, at stillestående vand, det var lige med helbredsproblemer. Altså det er farligt at indtage stillestående vand. Men samtidig, hvis det var, at der var for stor hældning på, det vil sige, så ville vandet bevæge sig for hurtigt, eller hurtigt igennem systemet. Det ville give unødvendigt slid på systemet, som så igen så skulle repareres. Men fordi at vandet så aldrig nogensinde sådan ligger stille i de her blyrør, så kan der ikke blive opsamlet de her farlige stoffer i vandet. Så der har egentlig været sikkert nok at drikke vandet, selvom det var blevet transporteret igennem blyrør. Okay. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår, at jeg lige forstår den del, hvorfor det bare skulle være, fordi altså hvis vi siger, at den har kontakt med blyrør i 15 kilometer, så fordi det bare... Nej, det er jo ikke 15 kilometer det her. Altså det er jo igennem, altså hovedsageligt i byerne. Og, altså inde i husene til de forskellige... hvor at der har været bly. Og så ude på landet, hvor det bare har været lange lige strækninger, der har det jo været der har de jo foret belægning, eller ikke foret, men de har coatet hele strækningen med cement. Okay. Og der skal selvfølgelig, altså cement, der er jo også wear and tear på cement, og der har man lavet, som jeg sagde tidligere, man har lavet de her adgangsvej, eller selve floden igennem akvædukten, altså transporten af vejen, den har man lavet ret stor, sådan, så mennesker kunne komme ind og lave reparationer derinde. Og man har faktisk, altså de har været kloge nok til faktisk at kunne lave sådan nogle kamre, hvor at det her calcium og de her sedimenter, der jo nu bliver transporteret med fra kilden til byen, det kunne blive aflejret, hvor man så som en arbejder så skulle være, og så kunne man komme hen der, og så kunne man pille de her aflejringer væk, for at sikre sig, at der var et konstant flow. Men man lavede decideret sådan nogle kamre, hvor at det var her, hvor at de fleste sedimenter ville blive aflejret. Så det ikke var på hele strækningen, at man skulle konstant yde service for at sikre sig, at der var et konstant flow igennem. Hvor sæt med de her blødere af vandet her omkring hovedstaden. Jamen, det har de jo haft. De har jo ikke haft kalk i vandet. Nej. Så havde den været done på et år, den der. ja, præcis. Men selvfølgelig, der har jo været calcium og andre mineraler i vandet, der har lavet aflejringer, ikke? Jo. Men altså, hvis man kigger på sådan den generelle hældning på sådan en akvædukt, så er den på sådan en strækning på 150-300 cm. Det prøver jeg lige igen. De fleste akvædukter havde en hældning på cirka 150-300 cm over en strækning på 1,5-3 km. Det vil sige en hældning på 1-1000 cm. Ja. Det er meget. Jeg kunne ikke lige finde ud af at regne promille noget. Der gik jeg lidt i stå. Det er altså, men det er godt nok okay. Det virker som en rimelig præcisionsarbejde. Det er et kæmpe stort og de har jo også haft udviklet systemer til
og systemer og værktøj til at kunne regne den her præcise hældning ud. For den Nå, men skulle jeg tænker også bare sådan lidt, fordi at landskabet går også op og ned, ikke? Ja, Og det går op og ned, og så, altså, og den har jo ikke, altså den har ikke fuldt landskabet. Den har fuldt landskabet i, at det skal være den retning. Men op og ned, det har den ikke fuldt. Den er ikke fuldt op i Z-kurven, så at sige. Altså, der har den bare haft en hældning, og det er bare den hældning, og så må den bare grave igennem, hvis det er. Og jeg tænker også bare sådan, altså med den der hældning der er så, altså, så vanvittigt lille. Altså, når man lige tager den, du ved, med, det hedder et vadderpas. Ja, når man tager den med vadderpassen, den står der rimelig lige, og så kan man da lige hælde noget vand ud på, og så synes man, så rykker det så ikke rigtig særlig meget, vel? Og det er bare sådan lidt, okay, det, altså, der må der være mange steder, hvor man sådan bare lige står, det rykker det så der ikke rigtig der, hvis det er så lille en hældning over hele linjen. Ja, jamen uden tvivl, det har været altså, nogle steder har det været en meget diskret hældning, der har været, ikke? Men det har for at være sikker på, at det ikke har lidt for meget slid på systemet, men stadig haft så hurtig vandtilføjelse eller førelse, at det ikke var at det ikke blev stillestående, og der ville komme bakterier ind på den måde. Jeg allerede havde en eller anden form for, altså de skulle først accelerere det op på en eller anden måde, så de ligesom havde flowet der, når det blev så lille en hældning. Ja, og det kan godt være, at det blev accelereret automatisk derfra, når man tog det fra kilden. Ja, måske har de haft et eller andet større drop i starten. Ja, og de har jo også haft, altså, de har jo været nødsaget til, der er jo nogle gange, hvor at kilden har været for langt nede i forhold til den minimum hældning, så de ikke aldrig nogensinde ville kunne nå byen. Fordi den var for langt væk og for langt nede i forhold til, ikke? Så de har jo haft systemer, der har transporteret vandet opad, og så skubbet det ned igen. Kunne det være Archimedes' skrue? Nej, den tror jeg ikke helt. Den fungerer, Archimedes' skrue, men den er ikke. De havde noget federe. De havde noget, der var federe, ja. Så det var ligesom, det var sådan, Rom fik vandet ind, når man fra de her kilder. Og så var det jo sådan, at adelen var jo meget, meget glad for det her vand. Og man så faktisk også, at selvom at man havde brønde, så blev vandet fra akvædukterne og fra de her kilder uden for byen, de blev set som mere sunde og bedre for befolkningen, og vandet bare smagte bedre af at blive transporteret længere væk. Okay. Og det må man jo selv vurdere, fordi der er jo som sagt stadig fountains, som bliver brugt i dag, altså ikke fountains, men med kilder rundt omkring i Rom, som får leveret fra akvædukter. Der må jeg også lige høre, tror du så stadig, at de bruger blyrørene inden? Jeg tror personligt, at det er blyen, der giver dem der special taste. Det er blyen, der giver det, ja. Altså det er, du ved, bly og asbest, og det giver alt. det... Ja, alt det der, præcis. er det bare alt det gode. 10% bedre. Alt det usunde, det er det, der giver god smag, ja. Helt sikkert. Men hvor der, på det tidspunkt, hvor der var flest kilder, hvor også Rom havde flest akvædukter, der havde de rundt omkring i byen, der havde de 1352 kilder, som blev forsynet af akvædukter. Og det var jo varierende, hvor meget vand, der blev transporteret i en akvædukt. Og der var faktisk, altså, Roms befolkningsforhold til vand var afhængig af, at de var meget renlige, det vil sige, de brugte jo også utrolig meget vand i deres badehuse. Som også, det var noget, der var ret kendt romerske badehuse. Det var præcis, og de havde jo faktisk hele kvarterer, der bare var badehuse. Og flere af de her kvarterer, de krævede faktisk deres egne dedikerede akvædukter. Og i det senere antikken, der var der også der var der jo været mere end 850 badehuse rundt omkring i Rom. Nu er mit spørgsmål, Marius.
For du siger stadig, at der er noget drikkevand, man kan køre. Er der også badehus, der stadig er... Der er stadig badehus i brug. Jamen, altså, der er... Men jeg ved ikke, om der stadig er badehus, der bliver for deres vand fra akvædukter. Det tror jeg ikke, der er. Men jeg ved det ikke. Det er gode penge for det. Sådan et andet hotelophold med akvædukt badehus. Ja, det kunne være fedt, ja. Men nu siger jeg, det tror jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke læst noget om det. Jeg har ikke undersøgt lige den del. Så, Vi undersøger det, og så optager vi et afsnit af Bjergskartoteket i badehus i Rom. Det må du lige undersøge. Ja. Net. Men der var jo altså de store badehus for eksempel. Der var det her The Bath of Caracalla, tror jeg det hedder. Det havde et reservoir, altså det var et kæmpestort badehus. Det havde et reservoir på 32 kamre, som svarer til en kapacitet på mere end 8 millioner liter vand. Hold da fest. Ja. Det er ret meget. Ja, jeg prøver lige at visualisere 8 millioner liter vand. 8 millioner liter vand. Ja, okay. Altså, og de havde 32 kamre, der havde kapacitet til 8 millioner liter vand, ikke? Jo. Så det var max. Hvor mange akvædukter det blev forsynet med, ved jeg ikke. Om det kun var en, eller hvordan det var. Der er jeg svar skyldig. Men det fik i hvert fald vand. Det tror jeg godt, du kan med en, altså det er nu kender jeg jo ikke mass flow raten på den der akvædukt, men altså det burde man godt kunne med sådan okay vandgennemstrømning. Ja, det kunne man sige godt. Men altså nu har jeg selv prøvet at fylde omkring 50.000 liter op med en almindelig haveslange. Det var et projekt. Ja. Og men der var Rom jo så også nede til gengæld, ikke? Fordi de brugte de her 8 millioner liter 8 millioner liter vand på at opvarme vandet, og på at man kunne bade rundt, og man kunne bade ind i det her badehus. Og så er man sådan lidt, okay, jamen så har du brugt det. Hvad gør du så med vandet? Jo, det har der et andet brug. Man bruger det til at drive møller med, for eksempel. Altså så tog de vandet fra de her badehus, og så ledte de dem ud i vandmøller, som så kunne male deres mel til dem og sådan, ikke? Så der har ligesom været en rød tråd igennem det hele. Det har ikke bare været vand har ikke bare været en så skulle man jo have vandmøller selvfølgelig omkring floder og så videre, så man kunne ligesom lige pludselig begynde at centralisere en hel masse værktøjer. Præcis. Og som at male mel ind i. Wow, okay. Ja. Og så kan man sige, igennem tiden, der har Rom jo været ramt af krige og whatnot, og der fandt fjenden jo egentlig hurtigt ud af, at det er jo egentlig nemt nok lige at fuck lidt med vandforsyningen. Så igennem tiden, der har mange af de her akvædukter faktisk blevet hærget og blevet ødelagt, altså under krigsgerninger. Vi putter bly i deres vand. ja, det havde jo egentlig været smartere, ikke? Men så og så i en længere periode faktisk, hvor at Roms befolkningstal faktisk dykkede. Der er en længere periode, der glemte romerne og Romerriget, hvordan det er, de bygger de her akvædukter. Og så er det først mange tusind år senere, hvor at befolkningstallet ligesom begynder at stige igen, at man ligesom ser et problem med, okay, vi har ikke nok i vores almindelige brønde og cisterner. Hvad gør vi her? Hvor man så finder ud af, okay, man kigger i nogle gamle avisartikler, skulle jeg sige, gamle det kan jeg love for, det var der ikke for det. I nogle gamle noter og papirer fra deres biblioteker, hvor de så finder ud af, at okay, man kan transportere vand fra kilder, og hvordan det til så skal bygges. Og så fik de så viden, den glemte viden, den fik de så tilegnet sig igen. Damn.
Men det var ligesom, det var det, jeg havde omkring vand. Ja. Det giver mig sådan egentlig meget, altså igen, overhovedet ikke bygningsingeniør, det kan man også godt høre, når jeg kommenterer. Altså, der mangler noget viden helt klart der, ikke? Men man kunne godt tænke sig at sætte sig ind i, bare man kunne blive, du ved, ingeniør inden for, altså historisk ingeniørkundskab, ikke også? Bare sådan de løsninger, de ligesom kommer på. Ja, det var vildt. Ja. I forhold til hvad de havde, ikke? Damn, no. Cool, Thomas. Tak for det. Jamen, velbekomme da. Og du havde ikke rigtig nogen quiz til mig? Nej, da vi fandt ud af, at det kun var os to, så var det sådan så quizzen lidt lige meget for det. Dang it! Ellers skulle jeg få det 100%. Ja, men jeg tænker stadig godt, du må vælge næste uges afsnit, hvis du har mod på det. Hva? Den er... Nu far, jeg tror jeg skulle til at tabe en quiz først. Og... Ja, du tog det med bukserne nede. Jamen, jeg kunne faktisk rigtig, rigtig godt tænke mig, at vi snakkede lidt om, hvordan vi ligesom lige skal greje den og dreje den til hvad vi gerne vil snakke om. Det ved jeg ikke helt endnu, men noget også bare holde os ancient, altså sådan måske noget våbenteknologi. Ja, okay. Så må vi lige finde ud af, hvordan vi lige drejer den til et mere sådan, et målfast emne. Men noget om gammel våbenteknologi. Okay. Så må vi se, om det bliver sværere, eller om det bliver altså manuel våben, eller om det bliver skydevåben, eller om det bliver eksplosiv, eller hvad det gør. Men det synes jeg kunne være cool. Okay, ja. Spændende. Jamen lad os gøre det. Og vinderen af den uges quiz, det er Mads. Ja, Mads. Han har stadig ikke vundet en quiz sammen med ham over det. Nej, taber. Noob. Ja, efter han er dårlig. Nå. Jamen, Marius, du ved hvordan du tager os ud, fordi jeg har ikke prøvet det før. Skal jeg? Jeg tror faktisk det er normalt at Kasper der gør det, men okay. Jamen hvad skal vi sige? Nej, tak for denne gang. Det har været en fornøjelse. I kan som altid følge os på Instagram, Spotify, YouTube og Apple Musik. Kartoteket overalt. Kan man følge os på Instagram endnu? Jeg ved det faktisk ikke. Vi skal lige snakke med Kasper om det. Han har været lidt dårlig omkring den der. Nå, men have det godt derude. Hej.